bekæmper ham den anden, og vi vil ikke se hinanden. Han vil ikke samle, derfor vil det ramle. Simsek bliver til min sandsæk, politisk let vægt, tæpper valgkampen og tæpper ansigt. Oh, fuck, man! Er du dum i liv, man? Giv mig det der. Hvad skal det sjove, hvis det er hoved til det dobbelt A til det B? Jeg står herude foran Aarhus Amatør Bokseklub Champs Motherfucking Camp. Og prøv at høre her, Shababs. Jeg ved godt, jeg sagde sidste gang, jeg skulle ud og interviewe politikere. Men det er ikke sådan, vi gør her omkring, okay? Shababs, det er ikke sådan, vi gør her omkring. Jeg hentede to Shababs, to politikere fra fucking blokken af, og de skal rap battle mod hinanden. Og ærligt snak, jeg svarer på alt. Jeg ved ikke, hvordan fuck jeg har fået dem til at gøre det. Men de er her i hvert fald. Så vi ses lige om lidt, Shababs. Vi ses, når vi kommer ind, og så er vi klar til at rap battle. Yalla. Jeg har mine to fighters klar. De er kampklare som nogle løver. Shababs, hør. Det kommer til at foregå sådan her. Det er en rap battle. Vi har tre runder. Tre emner. Det vil sige tre tekster, Shababs. Og til sidst, så kører jeg en vinder, som vinder det der Fight Night, KV's Fight Night Championship Heavyweight. Og lad mig præsentere den. I det blå hjørne, der har vi den største løve. Han er fra Gellerup af. På tyrkisk, Benjamin. På dansk, for at lytte lidt mere integreret, Benjamin Simpson! Benjamin Simpson! Mine damer og herrer! Giv mig den der. Okay, Shababs. I skal slet ikke tage fejl. Vi har lige fået en løve ind. Men ham her skal man ikke tage fejl af. I det røde hjørne, lad mig præsentere jer. En, der tidligere har været viceborgmester. En, som lige har udgivet en bog. Som jeg ikke engang ved, hvad hedder. Men det kan være fuldstændig ligegyldigt. Rabia Al-Azad Ahmad. I det røde hjørne. Arabi. Rabbi, Rabbi! Kig hinanden dybt i øjnene. I skal mene det. Hør, I skal mene det her. Okay, rolig. Kig ham dybt i øjnene. Kom så, Rabbi. Forstår du? Og ja, gentlemans. Yes. Så vi vil være klar. 4 år har jeg ventet på det her. 4 år gammel! Nej, hvad snakker om 4 år gammel? 4 år! Jeg var ikke engang gammel nok til at stemme dengang. Og jeg har stadig ventet på den her dag. Nej, det har jeg ikke, Jeg har ikke ventet på det så lang tid. Åh, holy, så stor fag der heller ikke. Men, Shababs, skal vi til at komme i gang? Musik! Så første runde. Er du klar? Stille frem. Yalla, yalla, yalla. Hey, hey der. Okay. Gellerup. Mit navn er Benjamin. Politik er min benzin. Da jeg var 2, blev Gellerup mit bo. Mig og mine kære. Sproget skulle vi lære. Vi kom helt fra Tyrkiet. Jobbet, det var givet. Jeg voksede op som muslim. Det var ikke det bedste kim. Nu er jeg Benjamin, og jeg er min. Yo! Jeg er ikke det bedste kim. Jeg er muslim. Jeg er til grin. Jeg er et svin. Ej, det var ikke det, du sagde. Respekt, mand. Hold da kæft, din hårde omgang, mand. Er du klar, Rabbi? Yalla, Rabbi. Kom så. Mit navn er Rabia, og der er ingen facade. Den du smider i byrådet, som den du møder på gaden. Radikal i hjertet. Bliver stolt, når jeg bliver kaldet klimatosset. Okay! Børn skal uddannes, hjælp til udsatte, er i god form, men kæmper også, når jeg er udmattet. Støtter de svage, som jeg var Benjamins buksetræner. Han må se sig slået af en vaskeægte aarhusianer. 40 millioner. Jeg har hørt mit budskab på Al Jazeera. Folk slukker radioen, når du er på P4. My brother! Shit, man! Sådan musikken, man! Vi skal have en pause her, man! Hør, hvad synes du om første runde? Helt ærligt. Jamen, jeg synes, han har nogle stærke sider, men enhver stærk person har hans svaghed, og i venter til sidste runde, er du dum? Så giver han uppercut, og så er den hjemme. Forstår du? Ham her, Benjamin, er kommet for en knock-out, Babs. Knock-out! Godt. Rigtig godt. Rabbi, man må sige, hold kæft, du gav en gas.
Du er spydig. Du går straight efter knockout. Der er ikke noget her. Hvad har du selv at sige? Jamen, jeg er i god form, og jeg er i hvert fald også glad for at høre, at min modstander synes også, at jeg har klaret mig godt. Så det i hvert fald tyder på, at de er en vinder i første runde, og jeg glæder mig til anden runde til os at i hvert fald give den helt gas. Hold da kæft. Du lyder som en, der kommer fra gaden. Det her, det er gadeplan, Shabab. Det er gadeplan, det er. Ikke kommer og sige til mig, det ikke er Gellerup Live. Okay. Jeg skal lige have været, fordi hold kæft, en omgang. Men vi er ikke færdige nu, Shabab. Først lige begyndt. Er vi klar til runde 2? Benjamin, hvad skulle jeg stille frem? Yo. Hey. Yo. Jeg er drengen fra Gellerup. Mig kan du ikke rulle op. Også fra Gellerup skal de ikke bede om at skrub. Vi kan klare det hele, hvis bare vi må dele vores liv med alle andre. Så skal vi ingen klandre. Yo. Drengen fra Gellerup. Okay, ja, my god, Allah, han er landet, det koster 2.000 kroner, det er sådan, Allah, fuck, man, hold kæft, det er et godt budskab, det der, man, ey, wah, okay, lidt bange her, kig derovre, du ligner en, der er klar til at spise, hvad skulle spise, habibi, yo, børn skal have en tryg start på livet, de er vores fremtid, skal ikke tages for givet, jeg vil satse på de skoler og kurser, vores børn er ikke byrder, vores børn er ressourcer. Jeg vil både passe på dig og satse på dig i Gellerup. Der skal der også være plads til leg. Lær de unge at holde af hinanden og af sig selv. Giv dem rum at vokse. Giv dem rollemodel. Okay. Ewa! Okay. Sindssygt. Benjamin. Nu kan vi få den der. Jeg føler, at vi fik den lidt mere gadeplan siden af dig. Det går rigtig godt. God bars. Hvad synes du selv? Jeg snakker om min modstanders svaghed lige før, og den kom klart til udtryk der. Og det er ikke runderne, man skal vinde. Det er den sidste runde, der er afgørende. Og knockout, det vinder overalt. Okay. Det lyder som om, at den der sidste runde, den er ved at komme tæt på. Jeg kan mærke det. Jeg begynder på det varmt. Åh, Rabi. Der må man sige, du faldt lidt tilbage. Du tog lige et skridt tilbage i går. Det handler også om at forsvare. Men rigtig godt budskab. Hvad synes du selv? Jeg synes faktisk, at det gik rigtig godt. Det er rigtig vigtigt også at give de unge et håb og tro på deres fremtid. Og det er jo sådan set de budskab, jeg gerne vil sende til de unge. Og det håber jeg også, at mine modstandere også lærer af, at de unge kan noget. Godt. Så han vil gerne give de unge et håb, sagde han. Til dem, der ved, de ved det. Dem, der ikke ved det, de ved det ikke. Okay, sindssygt. Jeg kan mærke, det begynder at blive varmt. Hold nu kæft. Nu er det tredje runde. jeg kan ikke vente, Shabazz. Benjamin Simsek, træd frem. Lad os se, om han knockouter ham. Værsgo. Jo, bare vent til bilen dropper. Jeg sørger til. Okay. Du går bare i gang. Jeg er ikke radikal. Jeg er ikke gal. Stem på ham den anden, og vi vil ikke se hinanden. Okay. Han vil ikke samle, derfor vil det ramle. Han siger, det er de andres skyld. Men det er vi nødt til at forandre. Jeg er blå. Jeg er løve. Jeg er byens konge. Jo! bare kast den ud. Ej, det skal du ikke. Vi skal heller ikke blive spændt. Sindssygt, man. Hold da kæft. Ja, jeg stinker endda. Det er tegn på, at der er fucking varmt her. Nu er du dum, man. Vi skal ikke samle. Jo, kamle. Jo, hamle. Okay. Lad os se, om du har noget, Rabi. Er du klar? Altid. Giv den gas. Du slår under bæltet, mens jeg kæmper som en gentleman. Jeg har hørt, du støtter FCK som en Jakob Ellemann. Benjamin Simsek er et politisk pungejump. Så bange for indvandrere, man skulle tro, dit navn var Onkel Tom. Dig og dem fra Venstre siger profit på klima. Jeg vil både se fremtid for Fatima og Christina. Aarhus skal være verdens klimahovedstad. Hvis vi virkelig er sko bukse, vil det her blive et blodbad. Simsek bliver til min sandsæk, politisk let vægt, tæpper valgkampen og tæpper ansigt. Du anmelder hjemløs og børn til politi, det eneste kriminelle er, som du ligger på et beat. Fuck, man! Er du dum i løb, man? Giv mig det der. Okay, Shabazz.
Tusind tak, fordi I gad at være med. Rigtig god kamp, rigtig god kamp. Jeg skal nu til at tage en beslutning, så hvis vi lige går med herover. Jeg skulle lige tvivl, men hvis man skal basere det ud på bars, flow, ikke, og attitude. Jeg tror, jeg har en vinder. Godt. Det her, det var en world class kamp, Shabazz. Begge to var nogle krigere. Begge to kæmpede fra hjertet af. Man kunne mærke på dem, at det her det kom fra hjertet af. Man kunne virkelig mærke det. Prøv at høre. Stor respekt til jer begge to. Og stor respekt til jer begge to. Men jeg er desværre, eller ikke desværre, men jeg er nødt til at finde vinder. Og baseret på flow, bars, attitude, så er vinderen. I det røde hjerte, Rabi! Stor respekt til jer begge to. Ja. Gang, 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 gang. Sådan der, dreng. Prøv at se her, Rabi. Prøv at se her, Rabi. Vælg lige ind. Du får den her KV's Fight Night Championship belt. Tænd på, bror. Værsgo. Rundt om. Ja, lige præcis. Den vender endda forkert. Ikke tænk over det, bror, mand. Det er sådan, det er mening. Det er mening. Hvad har du selv at sige om din sejr? Jeg har stået over for en stærk modstander. Jeg har måske ikke nødvendigvis troet på, at det nødvendigvis er mig, der vinder, men jeg havde et håb om, at jeg kan vinde over Benjamin Simsek, og det har jeg så vist, at jeg har gjort i dag. Og jeg tror også på, at jeg også skal slå i forbindelse med valgkampen den 16. november. Benjamin. Vi har en udmattet Benjamin her. Hvad har du at sige om nederlaget? Jamen, jeg tænker, når man rapper, så er det den frække, der vinder. Og det er helt okay, at Rabia er den frække, og han vinder. Når man bokser, så er det den, der bokser alene, der vinder. Men i demokrati, der er der ikke nogen, der vinder alene. Der skal man være sammen om at vinde. Og indtil videre har jeg slået Rabia i alle demokratiske kampe, alle valgresultater. Og det håber jeg selvfølgelig også at gøre som parti og personligt til næste valg. Hold kæft, nogle seje politikere, Shababs. Der var kamp til stregen. Vi ses måske igen om 4 år til næste KV's Fight Night Championship. Can you wait? Yalla, Shababs.